Hej alle sammen og velkommen til en lille videologbog, som mig og Mads vi optager. Det er Mads, min gode ven og gamerkammerat, prototypen. Og i dag vil jeg lige forklare lidt om mit team med det DK, som vi kalder det, og hvad de forskellige gør. Og i den anledning vil jeg lov at sige, at der kommer et billede her. Der kommer til at fylde hele skærmen. Lad lige stå et par sekunder, så I kan se hvem der er hvem. Og nu giver jeg vist til at forklare hvem der er hvem. I midten kan I se mig. Og øverst i venstre hjørne kan I se Mads. Lige under ham sidder Sebastian. Sebastian, han spiller også med i spil. Han er medkommentator. Og hans gamertag er Skinner Combat. Hvad er jeg? De ved godt, du er prototypen. Det sagde jeg også først i filmen. Jamen, hvad laver jeg? Jeg sagde, du er min gode ven og gamerkammerat. Nå, okay. Så Er de siger gode man til sig ven? selv. Yes, det. Jeg bliver helt rørt. Sebastian er også min gode ven. Men nej, ikke det. Det klipper ud det her. Nå! Ej! Nede i venstre hjørne sidder Anne. Jeg sidder lige og kigger herover, for jeg har billedet der. Nede i venstre hjørne sidder Anne. Og det er hende, der laver baggrund til mig. Hendes gamertag er Konota eller Konata. Jeg ved det ikke. Det er i hvert fald noget i den dur. Hendes YouTube kanal hedder Konata. Så det er sådan der. Og øverst i højre hjørne sidder Tim. Og det er ham, der laver musik til os. Han har allerede lavet musik til en intro. Men jeg regner med, at der kommer mere musik fra hans side i fremtiden. Så det var sådan set et lille indblik i hvad de forskellige laver og hvem de er. Og jeg glemte Teams gamertag, og det er Red Dead Demon DK. Og så vil jeg også lige tage tiden til at forklare, hvad der skal komme i den næste løbende tid. Fra og med i morgen, eller faktisk måske i morgen aften eller overmorgen, vil mig og Mads begynde at lægge meget tryk på, for det er Left 4 Dead 2 færdigt, fordi jeg har en del filer og film, der skal redigeres, renderes og lægges op i morgen. Jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage, men jeg bruger nok det meste af dagen i morgen på at få lagt de videoer. Men ellers så holder mig masser nok op til se for at få lavet et par episoder af Left 4 Dead regner med. I dag eller? I morgen. I morgen? Ja. Jeg har ikke plads på min harddisk i dag. Og hvordan er det lige, du siger, du er på det? Du sletter bare. Jeg redigerer filmen, og så lægger jeg dem op, og så sletter jeg dem bagefter. Ja. Så. Der har også været et lille fejl Farming Simulator episode op på min kanal, som bare viste stort set grå skærm. Jeg ved ikke, hvad der er sket, men jeg skal nok så få det ret i morgen. Det var pænt. Det var meget pæn grå skærm. Men i hvert fald, det bliver rettet, og vi lægger tryk på Left 4 Dead 2. Og bagefter regner jeg med, at der kommer noget Minecraft op, og højst sandsynligt noget farming. Jeg tror farming det kommer ind sådan en gang imellem. Men mig og Mads og Sebastian og Anne, vi spiller Minecraft. Vi har en Minecraft serie, vi lige begyndt på. Vi har ikke fået uploadet noget endnu. Vi har 2 episoder klar til jer. Og det er stort set det, vi kommer til at lægge tryk på i fremtiden. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske efter det, men jeg har en idé om, det har noget med The Walking Dead at gøre. Jeg siger ikke mere, men måske gør det. Mads, du lukker røven. Nå, okay. Jeg har faktisk ikke sagt noget. Og jeg har ikke slået en brud. Men i hvert fald, tak fordi I gad at smide alle sammen. Subscribe til min kanal, hvis I gider til flere videoer af den her slags. For jeg ved, at der kommer flere videolog op senere hen. Tak til mit hold, fordi det er sådan et dejligt hold, og fordi de hjælper mig så meget med mine YouTube-videoer. Jeg regnede ikke med den så stor en opbakning. Jeg regnede faktisk med, at det kun ville blive mig alene. Men det viser sig, at vi blev til et hold på i alt 5. Det er jeg godt tilfreds med, det vil jeg sige tak for. Og så er jeg sådan set ikke mere at sige. Tak fordi I gad at smide. Vi ses i næste episode af, hvad jeg laver. Prototypen og med det DK out.